Jamen, vi er jo på Fredericias helt nye hjemmebane, nemlig Tweedsportens hjemmebane her ved Fredericias Tweedbastion, som er jo beliggende her nede i den sydlige del af Norgesgade ved siden af Ungdomshus. Og der kunne lov kun en måned til den åbner. Det har været en lang, sej kamp, men nu er vi her snart. Og hvor er vi helt præcis? Fordi hvis man lige kigger lidt til venstre for tv-serien, så har vi Ungdomshus. Ja, og det ligger lige ud mod Snorreskab, altså i forlængelse af Ungdomshus, bygget op, så at det passer med Fredericias lige gader, og det passer med naboernes højder på husene, og det matcher Ungdomshus udsiden på de røde sten, så det er så godt, som det kan blive. Der er jo mange år været et udendørs areal til ramper, og det var jo rigtig godt til de få ramper, der var af cement, men dem af træ, de led jo en krank skæbne med, om ikke hver vinter, så hver anden vinter skulle de skiftes. Så siden de orange haller lukket, har vi jo ikke haft en indendørs arena. Det var jo en af de lagerhaller fra værftets tid af, som Fredericia Kommune så lejede i en årrække og havde som speedboardens hjemmebane dengang. De lå jo nede, hvor kanalbyen ligger nu og er revet ned, og der er bygget et P-hus, og det kender vi alle sammen, den historie. Så det har taget noget tid, men gudskelov er de ved at være færdige herinde bag mig. Hvorfor stillede man ikke bare som bygning til rådighed, lige efter man lukkede de orange haller? Ja, men der arbejdet selvfølgelig økonomien er måske den væsentligste spiller. Der skulle også ligesom være gehør for det i byrådet. Og vi var rundt og kigge på nogle forskellige haller, vi har lejet, og vi har også lejet os ind nogle vinter og sådan noget. Men det er aldrig rigtig blevet til andet, end at vi har måttet ikke nøjes med, for det var egentlig et godt areal, der var her udendørs. Vi har måttet køre for dem, eller vores unge mennesker har måttet køre på de baner. Og så har vi jo hver måned igennem en årrække sendt en bus ud af byen til forskellige streetsportsfaciliteter. Og det dårlige ved det er jo, at man ikke havde sit eget, men det gode er, at vi har fundet inspiration til det, der står bag mig nu her, til vores bastion. Så der er jo mange af de ting, man har taget med hjem, gode ting, man har forsøgt at indarbejde i det. Man kan jo køre på løbehjul, skateboard, BMX'er, altså cykler, og selvfølgelig også rulleskøjter. Det er sådan de fire mest gængse former for hjul, der plejer at være derinde. Der er også bygget, så der kan laves en fed parkourstation derinde. Så jeg tror, at det hurtigt skal genopstå, genopblusse igen. Jeg ved jo, hvis du kommer rundt på skolerne, så holder der i hundredvis af løbehjul ude foran. Og da det gik op for dig, det her det rent faktisk godt kan lykkes. Hvad var processen så? Fordi nu i dag, der står der jo i en gigantisk stor hal. Ja, men det er jo... Det er jo ikke min fortjeneste, det er jo alles fortjeneste. Alle har kæmpet for det, og nogen hårdere end andre, det vil jeg gerne sige. Men sådan er det, når byrådet skal lave budget. Så flere gange er beløbet jo blevet forhøjet, fordi havde vi fået det dengang, orangehaller lukket, så stod jeg foran en koldhal, altså hvor der ikke var varme inde og sådan noget. Her er der varme og toiletter og 1000 kvadratmeter, i stedet for det halve i en kold hal blikskur. Så der er også det gode kommer til den, der venter, kan man sige. Men det er selvfølgelig gået for lang tid. Vi har fået 1000 kvadratmeter streetsport mekka. En bastion, som de unge selv har døbt det her den anden dag, og det har vi i ungeudvalget også døbt det. Hvor det er som sagt fortrinsvis til streetsport. Ingen tvivl om, at det er streetsportens hjemmebane. Men her foran, hvor jeg står, hvor vi jo har en port i, hvor at det fine betongulv er fortsat ud, kan man jo også lave ramper herude. Man kunne også forestille sig en koncert, et skuespil eller alt sådan noget. Men lige meget hvad man kan forestille sig, så vil jeg gerne stå på mål for, at det her det er streetsportens arena. Bastion hedder det nu. Det er jo især de sidste 2 år, hvor vi har haft en gruppe unge mennesker knyttet til, og vi har holdt workshop. Når jeg siger vi, så er det jo fortrinsvis vores ansatte, der har kørt den proces. Vi har været på besøg en gang imellem for lige at få færden af noget. Så det har taget et par år det sidste her. Så er vi indenfor. Kan du lige fortælle mig, hvad er det, vi kommer ind i her? Jamen her, det kunne være et værksted, hvor man kan reparere hjulene på sin skateboard og løbehjul og sådan noget. Vi har jo masse materialer stående ude i nogle container, vi håber at få herind. At de ældre kan lære de yngre op, så man bliver selvhjulpen, når man skal have skiftet noget og sådan noget. Igen et samarbejde mellem både generationer, men også mellem børn og unge, således at man kan blive selvhjulpen. Der er også noget pædagogisk arbejde i det, så det glæder mig rigtig meget over, at det har været muligt. Ja, herinde har vi jo toiletter, som jo egentlig også har været et stridsmål, fordi det tager jo plads, det tager jo skaterplads, men det er måske også meget rart, at man ikke skal over Ungdomshus for at tisse. Så er der parkourstationen der, hvor man kan udfolde sig fysisk.
Nogle er jo rigtig dygtige med deres kroppe og kan noget der. Så det har vi også gjort muligt på den ene eller den anden måde. Det skal jeg ikke blande mig i, hvordan det bliver udmøntet. Og så er vi jo inde i de hellige haller. Størstedelen er jo som sagt til streetsport. Jeg bliver ved med at sige, at det er streetsportens hjemmebane. Jeg glæder mig virkelig over. Prøv at kigge. Lysindfald, højt til loftet. Der kommer nogle amerikanere og kanadier og bygger ramper her den næste måned. Der bliver åbnet 15. november kl. 16. Alle er velkommen. Med og uden jul. Men har I et løbhjul eller et skateboard, så tag det med. Så der bliver fyldt med ramper, og der er jo tænkt nogle store planer, og der har vi et workshop om, hvordan skal ruterne flowet være herinde i hallen, så man ikke kører på kryds og tværs, når man ikke er så gammel og sådan noget. Hvor skal de høje ramper være i forhold til hinanden og sådan noget. Og der er nogle unge, der har været med, og de har faktisk printet det ud i 3D op i Megaspace. Og de har virkelig taget ansvar og gået på. Og nu kommer der som sagt nogle rigtige professionelle rampebyggere og hjælper dem. Det glæder jeg mig meget til at overvære, og jeg glæder mig endnu mere til, det åbner her i november. Vi har jo en port, der starter vi udenfor, hvor man om sommeren kan køre op og køre ud, og vi kan have nogle ramper derude, og man kan bruge det til noget andet også. Der har været mange forslag. Så kan vi komme ind herover, hvor vi kom ind. Der har vi bag gitter der. Kunne det blive et værksted til at reparere og til at rette op, når man er kvasset herinde. Så har vi toiletter inde under der, hvor det går jeg ud fra, bliver en parkourstation eller et sted. Og så er der jo som sagt ramper, mulighed for ramper i den største delen af resten i hvert fald. Og det er jo klart, at når ramperne er her, så er det et streetsport miljø, så er det en streetsport arena, bastion, som det lige er blevet navngivet. Så vil den jo være fyldt op til, med randen til ramper. Perfekt uregnet, perfekt lavet, så det glæder mig meget til. Men det er jo altså, det bliver en streetsport-facilitet, for at sige det lige ud. Og det tror jeg også bare, at vi lige så godt. Det er også det, vi har ønsket os, og det er det, vi har bestilt. Så det glæder mig meget til, at vi også får. Ole, hvis man så kigger rundt, så observerer man jo egentlig, der er rimelig mange vinduer i forhold til din hal. Hvad er tanken med de vinduer der? Ja, udover at de er lavet af noget specielt glas, så de ikke sådan lige skulle gå i stykker, hvis der er et skateboard, der kører ind i dem, så er det jo faktisk af to ting. For at få et fedt lysindfald, men det er også for at være tryghedsskabende for børn og unge her om vinteren igennem, når det er mørkt og sådan noget. Og om sommeren kan man følge lidt med udenfor, hvad der sker herinde og sådan noget. Det er tryghedsskabende for de unge børn, det er tryghedsskabende for forældrene. Vi vil gerne fortælle, at herinde sker ikke noget, der ikke må. Så det har også været vigtigt for os i udvalgene, både i børne- og skoleudvalget og ungeudvalget, at det skal være trygt at være hernede. Og den anden ting, der falder mig i øjnene, det er, når man sådan kigger rundt, så er det jo, det der udskiller sig fra en hal, det er egentlig konstruktionen. Fordi det er jo, der er jo saftsus, som gjorde meget ud af oplevelsen indenfor. Det er øjeguft, det er skønt for øjet, ikke? Men det er jo selvfølgelig også noget, der skal kunne holde til noget. Men til rejsegild sagde jeg faktisk også, dengang det ikke var beklædt, at det lignede en katedral. Den rejste sig majestætisk der, og synes virkelig, det er flot byggeri. Og her faktisk skal der også lyde en kæmpe ros til håndværkerne, der har været med her, og også de kommunale ansatte, som har været med til at sætte stregerne. Det er virkelig blevet flot. Jeg bliver både glad og stolt over, og det ved jeg, der er mange, der er over, at det er endt så flot her. Så man kan sige, at noget er der kommet ud af ventetiden. Og du kan også mærke allerede nu, at der er faktisk dejligt varmt at være herinde, i forhold til, hvor koldt det er udenfor. Når nu det her åbner her en gang i november, kan du lige fortælle mig, hvordan kommer det til at fungere? Jamen til at starte med er det kun åbent, når der er ansatte. Og så må vi se på sigt, om der skal være en forening, om der skal være nogle frivillige, der kan noget. Vi lavede nede i de orange haller, uddannede vi nogle frivillige unge og voksne. Men til at starte med er det åbent, hvor der er personale på. Vi vil gerne sende et signal om, at det her, det er et sted, hvor man er aktiv. Det er ikke et sted, man hænger ud og sidder og maler på væggene. Det her, det er et sted, vi passer på. Børn, unge og ældre, vi passer på hinanden, og vi passer på stedet. Og til at starte med vil der være personale hernede i åbningstiden. Og nu er vi jo godt en måned fra indvielsen. Hvad mangler? De mangler jo lige det sidste, og så mangler ramperne. Jeg kan ikke lige huske datoen på, hvornår de kommer og bygger, men de skal bruge en 3 uger, tror jeg, det var måske lidt mere. Så det er jo ved at være op over, de kommer.
det er jo erfaring, egne erfaringer, og så er det jo også de erfaringer, de har taget med. Jeg har selv været med på en del ture førhen, Streetsport i København, og oppe i, vi har været på Djursland, og vi har været i Herning og forskellige steder. Og de senere år har de jo selv været afsted rigtig mange, mange steder med vores gode ansatte, de har lavet ture for dem. Og det er jo, fordi vi ikke har haft et indendørsareal, men det er også for at samle inspiration. Ja, men det, jeg forventer jo simpelthen, at ramperne bliver state of the art. Det håber jeg i hvert fald på. Der kan godt være noget, der er større og flottere andre steder i Danmark, eller, ja, men det her, det bliver jeg sikker på, at fascianerne bliver glade og stolte over. Og det er også derfor, vi så gerne vil passe på det. Nu siger du, der kommer til at være pædagogisk personale noget af tiden, i hvert fald i den første start. Hvad er tanken egentlig med det her på sigt? Jamen, det er jo først og fremmest et sted for glæde. Det er jo et sted, hvor man skal have lov at lave sin fritidsinteresse. For nogle er det jo ikke en fritidsinteresse, der er det nærmest en livsstil. Nogle har haft livsstilen i 30 år og klæder sig lige så meget, som børnene gør. Så det er jo et sted for dem, der elsker speedmiljøet på jul. Det er ingen tvivl om det. Det er ikke et pædagogisk værested. Det er ikke et opdragelseshjem. Det er en arena til at være aktiv, til at glæde sig over at skal ned og køre på jul. Vende det en eller anden slags jul. Det er sådan, jeg ser det i hvert fald. Hvad med forældre? Er de velkommen? Forældre er velkommen til at kigge på. Der kommer en masse med, hvornår der er åben, og hvad aldersklasser, og hvordan der var ledes. Det arbejder gode mennesker med. Det skal der nok komme med. Jeg håber meget, at det også kan blive en eller anden form for selvkørende, at vi ikke skal ind over hele tiden, at vi bare kan glædes over det. Men det er klart, at jeg håber, at som sagt, nu har jeg sagt det mange gange, fordi det ligger mig meget på hjertet, at vi passer på det. Det har ikke været nemt. Mange har kæmpet mange kampe, så det er vigtigt for mig, at vi passer på det her sted. Det bliver virkelig flot. Og alle husker de orange haller. Kan du lige fortælle mig, hvad har I med fra de orange haller? Hvad har I taget med? Ja, vi har jo ingenting med stort set. Men det der med, at der er musik, du kan se, det hænger højtaler der, altså det kan vi lige så godt selv gøre, og der skal nok blive bøvl om, hvad de skal høre og sådan noget. Men det er igen også noget med, at de skal lære at arbejde sammen og lære at være her alle sammen. Det kunne vi i hvert fald huske ned fra de orange haller, at det var vigtig musik. Så tager vi med, at det er det allervigtigste, det er, at der er fuldstændig glat. Det er jo lige så babyglat, som jeg ved ikke hvad, det betongulv her. I et af spareforslagene undervejs i årene, hvor det har været på vej, foreslog man for at spare nogle penge, at der skulle være asfalt herinde. Det lagde vi gudskelov veto imod, fordi det kan man bare ikke rigtig køre på. Det giver ikke den der lækker følelse. Så det er jo også en erfaring, vi tager med. Det skal være det pureste, fineste, fint slevende beton, som det er her. Det er virkelig lækkert. Og så håber jeg jo, at det der fællesskab, der opstår blandt unge, kan noget. Og at især i starten og i de første år inde på arrangementet, det der fællesskab, der opstår, den der måde, man tager ansvar på. Men det er jo ikke kun der, det har man jo også andre steder. Har man jo også ude i fodboldforeninger og sådan noget. Så det er også derfor, jeg siger, hvem ved, om vi om nogle år har en skaterforening eller en streetforening. Det må tiden vise. Faciliteten og mulighederne er i hvert fald.